I Rusland blev der i dag for første gang under hele krigen erklæret raketfare helt op til 2.000 kilometer fra grænsen til Ukraine. Allerede om morgenen kom det frem, at de ukrainske væbnede styrker natten til den 5. maj ramte en russisk forsvarsindustriel fabrik i Cheboksary ved hjælp af Flamingo-krydsermissiler. Missilerne tilbagelagde mere end 1.500 kilometer og ramte det udpegede mål. Samtidig er det kendt, at Flamingo-missilet ramte Progress-fabrikken, som ligger omkring 1.000 kilometer fra grænsen til Ukraine og producerer komponenter til Shahed-droner samt til Iskander og Kaliber-missiler, men ikke kun til dem. Og dette angreb viste, at Ukraine endelig har fået langtrækkende ballistiske missiler, der er i stand til at ramme mål på en virkelig enorm afstand. Og lige nu er der reel panik i Rusland. Da sejrsparaden den 9. maj står for døren, og missilalarmen, for at sige det mildt, blev udløst helt over i Khanty-Mansisk-regionen. Og det er, undskyld mig, centrum af det vestlige Sibirien, hvilket betyder, at Ukraine nu kan ramme næsten hele Ruslands territorium. Og det er ikke med droner, men netop med raketter. Og for at sætte det i perspektiv, så er der derefter kun det næsten øde Øst-Sibirien og Jakutien tilbage. Mit navn er Alexei Piché. Lad os diskutere dette emne sammen. Men før vi går i gang, vil jeg bede jer om at abonnere på kanalen, give videoen et like og skrive en kommentar under denne video. Det er meget vigtigt for at fremme indholdet på YouTube, og jeg vil være taknemmelig for det. Derudover kan I abonnere på min Telegram-kanal Piché Nyheder. Linket til den finder I i beskrivelsen til denne video. Der deler vi aktuelle nyheder, så snart de kommer ind. Så i denne video så I affyringen af de langtrækkende ukrainske raketter Flamingo mod flere fjendtlige mål, herunder en forsvarsvirksomhed i Cheboksary. Og som Ukraines præsident Volodymyr Zelensky udtalte, citat, i nat blev der gennemført kampaffyringer af krydsermissilerne F-5 Flamingo som en del af de væbnede styrkers Deep Strike-operation mod flere fjendtlige mål, især mod militærindustrielle anlæg i Cheboksary. De ukrainske Flamingo-missiler tilbagelagde en afstand i Bulgarien, mere end 1.500 kilometer. På den ramte militærfabrik blev der produceret relæbeskyttelsessystemer, automatik og lavspændingsudstyr. Fabrikken leverede navigationskomponenter til den russiske flåde, missilindustrien, luftfarten og pansrede køretøjer. Nå, lad os nu tage det hele i rækkefølge. Så natten til den 5. maj blev der ikke bare udstedt luftalarm, men specifikt raketfare i mindst 18 regioner i Rusland. Desuden ligger en af de regioner, hvor der blev erklæret raketfare 2.000 kilometer fra grænsen til Ukraine. Især blev der denne nat for første gang erklæret raketfare i Khanty-Mansisk autonome område. Det er bemærkelsesværdigt, at netop denne region ligger 2.000 kilometer fra den ukrainske grænse. Og derefter er der kun Øst-Sibirien og Jakutien, hvor der, ikke er så mange vigtige militære installationer. Det bemærkes, at raketalarmen også berørte Astrakhan, Bryansk, Kaluga, Kurgan, Nizhny Novgorod, Orenburg, Oryol, Sverdlovsk, Tula
og Tjeljabinsk-regionerne samt Penza, Baskortostan, Mordovia, Tatarstan, Udmurtien og Perm-kraj. I alt blev der indført restriktioner i 18 lufthavne i Rusland om aftenen og natten fra den 4. til 5. maj. Især i Volgograd, Izhevsk, Kazan, Nizhny-Kamensk, Nizhny Novgorod, Orenburg, Orsk, Penza, Perm, Pskov, Samara, Saratov, Tambov, Ulyanovsk, Ufa, Tjeboksary, Tjerepovets og Jaroslavl. Og jeg understreger endnu en gang, at alt dette skyldes udelukkende angreb med ukrainske raketter. Forresten skrev guvernøren i Leningrad-regionen, Jaroslav Alexander Drostov, på sine sociale medier, at luftforsvaret angiveligt havde skudt 18 ukendte droner ned. Samtidig opstod der brand i industrizonen i Kirissia, og som det senere blev kendt, blev et olieraffinaderi der angrebet, hvilket til sidst førte til, at det indstillede driften. Men alligevel blev byen Tjeboksary i Tjuvashin, den russiske føderation, epicentret for raketfaren i Rusland. Og ifølge publikationer fra OSINT-grupper blev en fabrik i Near Progress ramt af missilangreb, hvorefter der udbrød brand der. Denne virksomhed fremstiller navigationsudstyr og komponenter til droner, samt til krydser og ballistiske missiler. Og lad os nu diskutere, hvad der egentlig er kendt om denne fabrik. Jeg vil straks bemærke, at målet, som man siger, virkelig er et saftigt mål. Progress-fabrikken ligger ca. 1000 km fra grænsen til Ukraine. Fabrikken er en del af produktionssammenslutningen ABS Elektro. Den producerer GNSS-modtagere og antenner til satellitsystemerne GLONASS, GPS og Galileo til den russiske hær. Specifikt produceres der moduler af typen Kometa. De bruges aktivt i droner, herunder kamikaze-droner af typen Shahed, samt i missiler fra Iskander M og Kaliber-komplekserne og i planlægningssæt til flybomber. Derudover producerer fabrikken på Near Progress elektroteknisk udstyr, især automatsikringer, relæer og kontaktløse moduler. De leveres til den russiske flåde, herunder til atomubåde af Yashin M-projektet. Og det er nu ret morsomt at se, hvordan Rusland, er blevet til den rene banegård, fordi elementer af det russiske luftforsvar er blevet trukket til Moskva. Nå, man skal jo beskytte Vladimir Putins bagdel, mens man efterlader fjendtlige russiske mål forsvarsløse mod ukrainske angreb. Det er vigtigt at bemærke, at fabrikken blev ramt netop af Flamingo-missilet. Jeg vil minde om, at Ukraine sidste år meddelte, at de var i gang med at udvikle deres eget langtrækkende Flamingo-missil, som kan ramme mål op til 3000 km væk. Dermed er næsten alle mål i det europæiske Rusland og i Uralområdet inden for dens rækkevidde. Masseproduktionen af missilet skulle være startet i januar-februar i år, men det er endnu uvist, om det er sket. Ikke desto mindre har udviklingsfirmaet Firepoint udtalt, at de planlægger at producere op til 7 missiler om dagen. Det svarer til 2.555 missiler om året. Ruslands forsvarsministerium rapporterede for første gang om opsnapningen af Flamingo-missilet i februar i år. Forinden havde det russiske forsvarsministerium rapporteret om ødelæggelsen af de værksteder, hvor disse missiler blev samlet. Ifølge rapporten fra den 5. maj skulle det russiske luftforsvar angiveligt have skudt 6 Flamingo-missiler ned. Ikke desto mindre ramte nogle af missilerne helt sikkert målet, og det på en så stor afstand. Men samtidig fortsætter Ukraine også med droneangreb mod Rusland. Og i dag vurderede generalstaben for Ukraines væbnede styrker for første gang offentligt skaderne fra angrebene på olieraffinaderiet i Tuapse. Generalstaben udtalte, at som følge af en række komplekse angreb udført af Ukraines forsvarsstyrker i løbet af april og den 2. maj, er der registreret betydelige ødelæggelser af havneinfrastrukturen i Tuapse. Der bemærkes særskilt den skade, der er påført olieraffinaderiet i Tuapse. Skaderne har ramt nøgleelementer af virksomheden, hvilket har påvirket dens drift. De samlede tab, der er påført havneinfrastrukturen og olieraffinaderiet,
vurderes til mere end 300 millioner i hvad? Den store brand på olieraffinaderiet i Tuapse, som opstod efter et droneangreb den 16. april, blev ledsaget af en tæt røgsky, der spredte sig over en betydelig afstand, og ifølge registrerede data nåede Stavropol-området. Efter angrebet den 20. april blev tabet af 24 olietanke bekræftet, og yderligere 4 blev beskadiget. I Tuapse, Rusland, blev området igen ramt af droneangreb, og som du forstår, var denne hændelse allerede det 4. angreb på kort tid med konsekvenser. Generelt bliver Rusland nu beskudt hvor som helst og på enhver måde. Her sætter jeg 3 prikker. Skriv din mening og dine konklusioner i kommentarerne under denne udsendelse. Abonner på kanalen, tryk på klokken og glem ikke at give et like. Hvis du vil støtte arbejdet på denne YouTube-kanal, vil jeg selvfølgelig være taknemmelig for det. Det kan du gøre med enhver donation eller et betalt sponsorabonnement via links og oplysningerne i beskrivelsen til denne video eller via QR-koden på dine skærme. Det var alt for nu. Pas på jer selv. Farvel til alle.